Alex. Velkommen tilbage til vores Let's Play-verden her. I dag skal vi over og kigge på et Guardian Temple. Er den her færdig? Gluk, gluk, gluk. Water Breathing Potion. Yes, sir. Sådan der. Og jeg vil gøre nogle ting klar her. Lad os se, vi kan lave TNT ud af det der. Så har vi Slime Block, Block of Redstone og TNT. Og så har vi nogle potions her. Og så skal jeg nok tage min... jeg tror, jeg tager den her med min armor. Fordi når vi er under vandet, så duer vingerne ikke alligevel. Og så kan vi lige så godt, have noget bedre armor på. Så jeg har fået puttet mending på alle mine ting. Også på mine tools hernede. Hvis I vil se præcis, hvad der er på, så må I lige pause videoen. Så lad os prøve at flyve over. Jeg har været i gang med at arbejde over i nogle livestreams. Lige herovre, der ligger nemlig en... sådan Guardian Temple. Så lige... Lav ubåde lidt der. Sådan. Man kan flyve under vandet af en eller anden grund. Jeg ved ikke hvorfor. Men det er cool, at man kan det. Så jeg tror, det er omkring 1000 blokke herover. Og heldigvis, så kan vi flyve nu. Så... og jeg ved godt, folk de siger, at du kan lave raketterne, så de varer længere, i stedet for, at du kun har flight duration 1. Men så bruger de mere gunpowder. Så, og jeg synes ikke, man får så meget ud af det i forhold til. Så her har vi et Guardian Temple. Og jeg fik allerede mining fatigue der, fordi vi kom henover. Der er jo en boss derinde. Der er en boss derinde, der giver os mining fatigue. Det gør, at man ikke kan ødelægge blokkene, og det er med vilje, de har gjort det. Der er også nogle både herude, og det skal jeg prøve at se, om jeg kan huske senere og vise jer, hvorfor der er det. Jeg har nemlig fanget nogle af de her fisk, der er hernede, og så fragt dem tilbage til min base, og putte dem ind i min squid farm, fordi de der guardians, de sapper jo, som I kan se lige der, så sapper de de der squids, til de dør af det, og så dropper de ink, og så har jeg så et system, der samler det der ink op. Og han bliver triple sappet, ham der, se, der så I det, jeg ved ikke, om I kan se det. Men vi skal simpelthen ned og slå de der bosser ihjel, der er hernede. Jeg ved ikke helt præcis, hvor de er hernede, jeg kan aldrig huske det. Men ja, det var derfor, jeg har taget dem her med. Så kan vi godt tage den der af. Den skal vi ikke bruge lige nu. Og så kan vi putte den der. Og så tager vi en water breathing og en night vision. Så I bedre kan se. Og så jeg også bedre kan se. Sådan. Og en water breathing. Og så har vi det i 8 minutter. Så kan vi lige tage de andre der ned. Godt. Lad os så prøve at se. Så skal vi have... vi kan lige sætte dem der væk. Vi skal bruge en TNT og det der. Og slime block. Sådan. Fordi vi kan jo ikke smadre os igennem de her. Hej med dig. Vi kan ikke smadre os igennem de her blokke her, fordi vi har mining fatigue. Så jeg kan ikke stå her og mine dem her væk. Det dur ikke. Så, og vi skal jo ind i den her kasse her. Så det man så kan gøre, det er, at man kan bruge TNT i stedet for. Lad os se, vi skal finde ud af, hvor fronten den er henne. Fordi jeg mener, der er en boss henne i fronten, og de sapper mig helt vildt, fordi de er nogle bastards. Hold op med det. Der er en boss lige der. Aha. Okay, ham skal vi ind til. Så den måde, man kan gøre det, det er, at du... kan du gå væk? Du kan lave sådan en lille boop, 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 boop. Og så en TNT i midten, og så en redstone ovenpå. Og så kan vi lige gå lidt væk. Og så kan vandet ikke komme til det der TNT. Og så kan vi simpelthen lave hul på den her måde. Og så kan vi komme ned og smadre ham her til døde, til han dør af det. Så hvis du lige står stille, et ven. Sådan, kan du lige, det bliver hurtigt overstået, hvis du står stille. Ja, okay, godt. Og så fik vi en sponge, en våd en. Det gør ikke noget. Men det er simpelthen den måde, man kan komme igennem de her på. Lad os se, så mener jeg, at der er en boss herover i det der hjørne, og måske også i det der hjørne. Det ved jeg ikke helt. Au, de skyder mig. Lad os se, måske skal vi prøve at gå igennem her. Så hvis vi sætter en der og der, og så sætter en derinde, og så en redstone ovenpå. Det er simpelthen for at tænde til antennen. Jeg bruger det der redstone til sidst. Sådan. Lad os så se, om vi kommer ind. Er vi kommet ind, det kan jeg se i hvert fald. Men hvor er bossen henne? Er han herhenne? Og nu har jeg jo Depth Strider på mine sko, og det er derfor, jeg kan løbe hurtigt hernede. Det er en af de allerbedste enchants, jeg synes, de har lavet i lang tid. Jeg tror, han er lige her. Er han ikke? Jo, der er en af dem her. Hej! Der er tre bosser i de her Ocean Monuments her, som vi skal have nakket. Kan du lige lade være med at være træls? Så, stå nu stille. Sådan. Og så skal vi finde den sidste boss. Hvor er det, han er henne? Det kan jeg ikke huske. Vi skal huske at spise. Hallo, bossy boss.
Han er ikke herinde. Han er ude i kanten et eller andet sted. Jeg kan aldrig huske, hvor det er henne. Ikke fordi jeg kommer her så tit, men... Det ville være godt at se, om vi kunne finde ham. Det er så nemt at fare vild herinde. Det hele er ens. Hallo, herr boss? Jeg ved ikke, hvor han er. Lad os prøve at lave et hul herover. Lad os se, hvis vi ikke putter det der slimeblok i hjørnet, så tror jeg nemlig ikke, det dur. Lad os prøve at se, hvad der sker. Ej, fordi så kommer vandet til. Hvis det... Oh, shoot. Jeg ved ikke, om jeg kan gøre det nu. Vandet må ikke løbe derind, jo. Nej, okay. Så... det kan jeg ikke nu. Nå, jeg kan ikke fjerne den der. Men dem her, på grund af, at man bruger slime dogs, det er fordi, dem kan du instant mine og ødelægge øjeblikkeligt. Så hvis vi gør det sådan her, og så der, og sådan, så kommer vandet ikke til at forhindre eksplosionen i at tage sted og ske, eller hvad man skal sige. Hvor er han henne, den der sidste boss? Er du hernede? Au. Okay, når de her de har pikene ude, så er det ligesom de her thorns, når du slår på dem. Var det ikke her, vi var lige før? Og her er guldkammeret. Okay, herinde i midten her, der er skatten. Og det er som en guldblokke. Så jeg skal finde den sidste boss. Han er hernede et eller andet. Au, lad være. Det er så lede. Så jeg kan komme igennem her. Så sådan en der ovenpå. Og der er nogle forskellige strategier, man kan løbe rundt om søjler, og man kan gøre alle mulige ting. Er han herude? Hallo? Han var ikke derude. Hvor er han henne? Ja, han er her et eller andet sted, fordi ellers havde vi ikke fået den der effekt, vi lige fik. Er han dernede? Nej. Måske er han herude. Hov, jeg skal huske at spise. Så hvis vi nu laver en her. Og der. Og så en der. Lad os se om det hjælper. Det er i hvert fald en god måde at komme rundt på, at du kan ødelægge dem her. Nå, det er så udenfor. Og her har jeg lavet de her sandvægge, og det er simpelthen fordi, at når vi er færdige med det her, så skal vi fjerne al vandet fra det her fortress her, så vi kan lave en farm herinde. Hvor vi så kan bestemme, hvorhen de her fisk, de skal spawne. Ved at fjerne al vandet herinde. Der er han jo. Og han har nogle venner med. Det er okay, vi har gode armer, det er derfor. Vi har lavet gode armer, så vi kan klare os i sådan nogle situationer her. Så nu er den sidste boss død. Og det vil sige, at nu får vi ikke armor eller mining fatigue længere. Hej, hold op. Så når han er pigget ude, så får jeg thorns skade, når jeg slår på dem. Men når pigen er inde, så gør de ikke nogen skade. Så hold op. Bølle. Sådan. Men nu har vi i hvert fald fået nakket alle de her bosser, der er herinde. Det vil sige, lige om lidt, der kan jeg komme herned. Og så kan jeg lede efter det der... Der skulle gerne være et rum med svampe i hernede. Men det kan jeg først se og lede efter, når min mining fatigue den er gået væk. Så jeg vil lige vente, til den går væk. Gå herover til mit... det er fordi, jeg ikke har vingerne på. Ups. Lad os lige tage dem på igen. Sådan. Vi kan ikke flyve uden vingerne. Sådan. Så vil jeg lige vente de der 3 minutter, til det er gået væk. Vi kan måske lige gå tilbage til basen. Vi kan også gå igennem Nether her. Jeg har lavet en vej og komme frem og tilbage herover til... Igennem Nether, før jeg havde vinger. Og Nether ser altid lidt sjov ud, når du har... Night Vision på. Se om vi kan prøve at flyve hjem. Det går gang galt, når jeg flyver rundt i Nether. Men lad os prøve at se. Kom så, air battle! Ikke helt. Jeg har stadigvæk en... What the? Fik vi en ghast her? Det gjorde vi ikke. Okay, fyld med det. Lad os prøve at gå tilbage til basen. Det er lige her. Spis en bøf, imens vi går igennem portalen. Fordi så kan vi nemlig måske nå at se det her. Jeg har nemlig... Det var derfor alle bådene var der. Det er fordi, jeg har fanget de der guardians. Og så har jeg simpelthen puttet dem herned. Så I kan se, at de er dernede. Og det vil sige, når de her squids her, der er herinde, de kommer langt nok ned... Så vil de hernede, de vil zappe dem med deres laser. Piu-piu. Og så falder de der squid-tingeling, de falder derned. Og nedenunder hernede, der har jeg så den kiste der. Og jeg har faktisk gravet, hvis vi lige prøver at gå ind i min base, så har jeg faktisk gravet ind under, så vi kan komme hen og se. Au. Så vi kan se, hvorhen de bliver samlet op hen. Og jeg tænker, jeg vil lave sådan et opsamlingssystem, der går under hele min base her. Det her, det er ved Y40. Så hvis vi trykker på F3, så kan I se, at vi er her ved Y40. Og grunden til, at jeg har valgt det ved Y40, det er, fordi hvis du går længere ned på... Og faktisk skal vi nok lave det på 41. Fordi 40, der kan slimes også spawn. 41 kan de ikke. Nå, hvis vi går herhen for enden... Det her for det er min...
vandelevator til min skelet- og zombiefarm. Den er kommet til at ødelægge. Den skal jeg have repareret på et tidspunkt. Men herhen kan vi så gå ind under, og jeg kan høre fiskene, de er der. Vi kan måske også lige se dem. Og så når de zapper de her gutter, så samler systemet her, det samler så de der inksacks op. Og dem skal vi bruge til at lave ting, der er sort sådan med tiden. Men jeg vil lige rydde lidt op i det her, og vente til min mining fatigue er væk, og så kan vi prøve at gå tilbage og se, om vi kan finde det der sponge room. Det ville være fedt. Så fik jeg ordnet mine ting, ryddet op lidt i mit inventory, og nu flyver vi lige tilbage her. Fordi nu burde vi nemlig kunne mine lige, hvad vi har lyst til. Lad os se, om vi kan lande her på. Det kunne vi godt. Og nu har jeg ikke de der potion-effekt længere, så vi drikker lige nogen igen. Sådan så I kan se, hvad der sker, og så jeg ikke drukner til at dør af det. Og så lad os bare tage den der på. Okay? Så skal vi nemlig se, om vi kan finde det her sponge room. Jeg kan ikke huske, hvor det er henne. Det er herinde et eller andet sted. Og nu kan man nemlig mine rundt her. Det kunne man ikke før. Det er ud til udenfor. Og her, jeg tror ikke, det er herinde. Au, lad være. Er det her? Nej. Det var også til udenfor. Det var der, vi kom ind. Lad os se, måske er det igennem her. Det var også til udenfor. Det gør vi forskelligt. Her er det! Yay! Der er i hvert fald en her. Er det virkelig den eneste, der er? Ej, der er flere her. Godt nok. Så i de her strongholds, eller hvad de hedder, Ocean Monuments, der er de her rum, i de fleste af dem, hvor du kan få de her sponges her. Og du kan få omkring 20-25 af dem. Så dem vil jeg lige samle op. Og så tror jeg, vi skal i gang med at tømme det her fortress her, eller det her Ocean Monument. Men det tror jeg, vi gør på livestream, fordi det er sådan noget, det tager lang tid. Du skal gå rundt og smide sand ned alle steder. Jeg kan godt lige prøve at vise jer bagefter, hvordan man gør, men nu vil jeg lige samle dem her op. Okay, nu fik jeg fik 25 sponges derinde. Og jeg vil lige vise jer, at herinde i det her midterste rum her, hvor der er det her skatkammer. Det er det her, de ligesom beskytter, hvis man kan sige det sådan. Så er det simpelthen fordi, at der er 8 guldblokke. Der er altid det samme. 8 guldblokke herinde. Da-da. Så der kan du få lidt guld, hvis du mangler det. Og noget af det, vi gerne vil have, når vi får lavet en farm ud af det her, det er alle de her forskellige byggematerialer. Der er 4 forskellige slags blokke. Der er den her Dark Prismarine, hedder den. Det er den, jeg miner lige nu. Så har vi det her nede. Det her med det her grove mønster her på, det hedder Prismarine. Så har vi dem her, de hedder Prismarine Blocks. Og så har vi så selve de her Prismarine Lamps her. Jeg mener, det er sådan, de hedder. Så se, vi har Prismarine Bricks, og så har vi Sea Lanterns. Så har vi Dark Prismarine, og så har vi bare almindelig Prismarine. Og det skal du bruge de ting, som de her gutter, de dropper, når de dør. Så dropper de her forskellige materialer, som du skal bruge til at crafte de der blokke med. Men lad os prøve at se, om vi kan komme ud herindefra igen. Nu kan vi jo bare mine, så det gør det jo alt sammen meget nemmere. Så lad os se, om vi kan komme ud. Var det? Det var jeg ikke udenfor. Hvad med herovre? Luk mig ud! Sådan. Godt. Så alle bådene, de er, det er fordi, når jeg svømmer rundt her, så de her, de kommer nogle gange op til overfladen. Så ligesom ham der gjorde. Og så hvis man er heldig, så kan man få en af dem til at sætte sig i en båd. Og når de er i en båd, så kan du flytte med dem fra et sted til et andet, uden at de gør skade på dig. De kan ikke skyde på dig, hvis du er i båden sammen med dem. Hov, nu kommer jeg til at hoppe i en båd, det var ikke meningen. Men ja, det er simpelthen derfor, at båden er her. Dem skal vi ikke bruge længere. Så dem kan vi sådan set bare fjerne. Jeg tror, den hurtigste måde at fjerne dem på, det er bare med bue og pil. Bue og pil hedder det. Hov, se, der er en af dem, der har hoppet i en båd nu. Kom nu. Ej, pil, de duer bare ikke i vandet, hva'? Se, når han sidder i den her, så kan jeg hoppe i den. Sådan. Og så kan vi sejle ham hen, hvor vi gerne vil have ham. Og så kan han ikke gøre noget som helst. Så det er den måde, jeg flyttede dem hjem på. Når man ikke er i båden, så bliver han sur. Og så gør han skade på en, fordi han er en bastard. Okay. Jeg henter lige noget sand. Jeg mener, jeg har noget sand herover. Ja. Jeg vil lige tage noget her. Og så svømme herover og hente. Jeg skal ikke bruge alle de her både længere. Prøv at se, hvor mange af de her squiddies, der spawner herude. Dem får vi brug for, når vi skal bygge ting ud af... Når vi skal bruge ting, der er sort. Det her, det er min chokkebox, jeg bruger til, når jeg skal hente sand. Og så har vi lidt sand her. Og det kan være, vi lige skal... Har jeg noget... Det har jeg ikke.
Nej, okay. Du skal koge de der, hvad hedder de? De der svampe, hvis de er våde, så skal du koge dem, så bliver de tørre, og så kan de så suge vand op for dig. Men det vi så skal gøre, det er, at vi skal fylde hele det her op. Vi skal tømme alt vandet, der er hernede. Og det gør man ved, at du laver sådan nogle små rum, eller sådan nogle små firkanter her. I kan se, jeg har startet på en her, hvor vi går 5 ud i den her retning, og så går vi 5 ud i den anden retning herover. 1, 2, 3, 4, så går vi 5, og så laver vi en her. Og det gør vi så hele vejen over, indtil vi har... Lad os se, om jeg har en anden blok, jeg kan illustrere med. Så vi gør sådan her. Det, lad os forestille os, det her det er sand. Okay, så har vi et 4x4 hul her, og så er der sand hele vejen ned. Så svømmer du ned på bunden og sætter en sponge på... Eller du starter op fra og sætter en sponge, så fjerner du noget af vandet. Så hopper du ned, hvor vandet går til, så sætter du en sponge mere. Så svinder vandet et stykke længere ned, og så gør du det igen og igen. Og det gør du så, indtil alt vandet er væk i det rør, du har fået skabt her. Og så gør du det igen ved siden af, og ved siden af, og ved siden af, hele vejen over, og tilbage, og tilbage, frem og tilbage, indtil alt vandet er væk herinde, og så kan man mine det her væk. Så det er sådan et stort projekt, og jeg kan godt lide de her store projekter. Men nu vil jeg hjem med de her ting, og så skal vi lige se, om vi kan finde på noget andet til resten af videoen i dag. Nu har jeg prøvet at tørre nogle af de her svampe, bare ved at koge dem i en ovn. Og så vil jeg lige prøve at se, om jeg kan få fjernet vandet herinde. Det tror jeg ikke, jeg kan, fordi det, jeg tror bare, det kommer tilbage igen. Nu kan vi ikke se noget. Men, ja, se, hvis jeg placerer en, så kan I se, at vandet det forsvandt, men det kommer tilbage igen, fordi at der, ligesom, der bliver genereret source blocks over det hele. Så det kan jeg ikke gøre. Det vil sige, at jeg skal lave det samme trick herinde med at lave de der kamre 4x4 eller 5x5, eller hvor stor du nu har lyst til at lave dem. Og så, få fjernet vandet herinde fra, fordi det jeg gerne vil gøre, det er, at jeg vil kun have vand op i toppen, og så skal vandet, det skal så løbe nedad. Fordi I ved, når vandet det løber nedad, så når man forsøger at svømme op i det, så bliver man ligesom skubbet nedad. Og det er fordi, at det er en vandkilde, der løber nedad. Og det vil så også gøre sådan, at de squids, der spawner inde i farmen derinde, de vil blive skubbet ned mod de der gutter, der er dernede i bunden, og så blive zappet. Så nu tænker jeg, at vi lige prøve at flyve over, så kan jeg prøve at lige lave en af de her rør, vi lavede lige rørt. Jeg fyldte det ud, det ved jeg ikke, om jeg viste jer. Så kan vi lige prøve at lave en af dem. Jeg kan ikke huske, hvor det er henne. Jeg har fløjt hår så mange gange, jeg kan stadigvæk ikke finde herover. Det er bare klassisk mig. Det er lige her, okay. Og så prøve at tømme en af dem for vand. Det er et kæmpestort arbejde, men jeg elsker de her store projekter. Jeg kan godt lide at rode med dem. Så vi sætter en af dem der. Så tager den noget af vandet væk, så svømmer vi cirka ned til, hvor vandet er. Så sætter en af dem lidt længere nede. Så svømmer vi ned, sætter en der, lidt længere ned, sætter en der. Og jeg højreklikker bare og placerer dem. Og så suger de vandet væk. Og I så tilbage i det i mit kammer der, hvorfor jeg ikke bare sætter dem i et stort område, fordi så vil det her ikke fungere. Hernede kan vi så ikke rigtig gøre det, fordi igen der vil de her vandkilder, de vil blive... komme herindfra og fylde ud igen. Men så skal man så fjerne alle dem her igen. Det vil sige, at jeg skal have nogle stiger, så jeg kan komme ud herfra. Jeg ved faktisk ikke, om jeg kan komme ud. Se, hvis nu kan... Nej, kom nu. Jeg skal lige have lov til at hoppe. Det kan være, jeg kan gøre det heroverfra. Hey. What the? Lad mig nu flyve. Jeg kan flyve. Tænk på noget, som er godt. Eller hvad den er, den der fra Peter Pan. Har jeg ikke mine vinger på? Jo, jeg har det der. Nå, okay, jeg må lige finde ud af en eller anden måde at komme ud herfra. Hjælp! Herover måske. Kan jeg ikke bare mine ud? Jo, så kan jeg nemlig svømme op. Excellent. Jeg tror lige, vi smutter ned til, min Enderman farm, fordi jeg har lavet nogle få ændringer dernede, siden jeg lavede den sidst. Så det kan vi lige tage et kig på, og så afslutter vi videoen. Så jeg flyver lige hjem, og så tager vi over til Enderman farmen, og så stopper vi for i dag. Men nu skal jeg lige falde ned, og så svømme op igen. Jeg vil tage de der væk. Men jeg er lidt en hat, så jeg faldt ned. Okay. Så er vi på vej over til Enderman farmen her i Nether. Det er godt at få lavet de her tracks her. Jeg kunne flyve rundt hernede, men jeg kan lide det her. Der er en, der spurgte, hvorfor jeg altid sender minecarten tilbage. Det er fordi, det er jo en envejstur igennem Nether, når du går igennem Ender i hvert fald. Og den der, den skal helst være deroppe og vente på mig igen, når jeg går ind i Nether næste gang og skal herned. Jeg kommer ikke den her vej tilbage, når jeg kommer ud herindefra. Fordi vi hopper ind i end, og så hopper vi igennem endportalen, og så ender vi tilbage i vores base.
Og det samme gælder for den her. Den her, den sender jeg også op igen, så den står der klar til næste gang, jeg kommer ind. Så når jeg kommer køre med den her ned og ender dernede på vores farm, så sender den tilbage op igen, så den er heroppe. Men hernede vil I kunne se, at jeg har fået udvidet det her røde felt her. Det går lidt længere ud, så de der endermænd, der spawner og står herinde, de ikke teleporterer ud og står herude, fordi her, det gjorde de før nogle gange. Så skal huske at sende den der tilbage. Hvor er den? Nå, den kommer der. Den kører kun, når chancen er loaded. Så nu kan jeg så stå her. Vi kan lige skrue lidt ned for de her hostile creatures. Og så kan jeg, fordi der er mending på alt det her, så når jeg slår dem her ihjel, så vil jeg få, få alting repareret herinde. I kan se, der er hjelmen repareret. Skoene. Bukserne er nu okay, og nu bliver vingerne også okay. Og hvis du så skal reparere de ting, du har i dine hænder, så skal du tage dine armer af. Fordi selvom det er fuldt repareret, vil den stadigvæk forsøge at putte XP'en på det item, du har. Så nu sætter jeg så min skål over i den anden hånd, så er den repareret. Så kan jeg sætte min hakke derover. Så kan vi få den repareret. Sådan. Og til sidst så... Nå, okay, den der, den blev repareret. Min bue kan jeg ikke have en mending på, fordi den har infinity. Du kan ikke have begge dele. Du kan ikke bue både have infinity og mending på. Lad os prøve at se. Duer mine vinger nu? Nej, de duer ikke. Så man skal logge ud og logge ind igen, for at få vingerne til at fungere i end. Det er rigtig irriterende for øvrigt. Okay, jeg ved ikke, om jeg har vist, at jeg har sat det her op. Og så lavet, sådan så jeg kan komme ud igen den her vej. Men det var vist det for i dag. Jeg skal streame noget, så skal jeg arbejde lidt på den der Guardian Farm derovre. For alt det der vand ud af det der store område. Og så finde på en eller anden fed Guardian Farm. Hvis der er nogen af jer, der har nogle gode Guardian Farm designs, så er I velkommen til at foreslå dem til mig i kommentarerne. Fordi ellers så tror jeg bare, at jeg vil bygge den, jeg plejer at bygge. Den er voldsomt effektiv, men den tager lang tid at bygge, og det kunne måske være sjovt at prøve noget nyt. Så, yes. Lad os se, nu kommer vi herop. Så kan vi hoppe af. Vi har stadigvæk ægget derop. Og det her, jeg skal huske at sende den der tilbage, så den står dernede klar til mig, når jeg kommer ud næste gang. Så, det var det for i dag. Tak fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide afsnittet, og så ses vi alle sammen næste gang. Kan du sige farvel, herr Drage? Kan du... Han snakker hele tiden. Ikke til at få ham til at holde mund. Nå, vi ses. Pas på dig selv. Hej hej.